Rud Langgaard kom til Ribe efter mange forgæves forsøg på at blive organist rundt om i Danmark. Han er den mest afslåede organist, kunne man sige, for han søgte den ene stilling efter den anden, men fik ikke en eneste. Selv i Thisted søgte han en stilling, men han fik ikke stillingen. Så til sidst, da han søgte Ribe, havde han faktisk næsten opgivet at få en fast stilling som organist. Men han fik den altså, og han fik den på helt sædvanlig vis med at søge stillingen. Og der var en lille komité, som udtog de organister, som menighedsrådet skulle høre. Og så prøvespillede han, og så stemte menighedsrådet, om de skulle have ham. Og han fik altså 7 stemmer mod sin nærmeste konkurrent, der fik 6 stemmer. Så han fik stillingen på helt almindelig vis, ligesom vi stadig får stillinger nu om dagen. Det var et meget tæt løb. Ja, det var et tæt løb. Og han var op imod ham, der hed Karl Ries, som senere blev organist ved Marmorkirken. Et kirke, som Langgaard var meget knyttet til, hvor han havde sin første fremtræden allerede som 11-årig som organist. Var det så hans første regulære faste arbejde? Det var det simpelthen. Han havde levet dels af legatmidler fra forskellige legater, han havde modtaget gennem sin liv. Så havde han levet formodentlig af nogle penge i familien og sådan nogle ting. Han var aldrig decideret fattig, men det var ikke for stort, som han levede. Hvor gammel var han, da han fik sit første faste arbejde? Her i Ribe, der kom han jo til 1940, og han er født i 1893. Så han har været de der 47 år, hvor han lige nåede at blive, da han kom til Ribe. Blev han så en succes her i domkirken? Altså, i starten var de meget glade for, at de havde fået så storartet en organist og så fin en komponist. Men da han var et meget særegent menneske, så lagde han sig ret hurtigt ud med menigheden, fordi han var meget speciel, også i sin måde for eksempel at spille salmerne på. Det siges, at han kunne starte salmen i et tempo og slutte i et helt andet tempo, fordi han hver eneste vers skulle have sin særlige tyngde, synes han. Og det har selvfølgelig været vanskeligt for menigheden, at på den måde ikke vide, hvad tempo de skulle synge deres salmer i. Så det vil sige, at det var hans måde at fortolke musikken, der vakte modstand, men ikke ham som person? Også ham som person, fordi han har været meget sær. Han kunne være meget stus, og han levede ud fra en kunstnerisk tanke om, at musikken havde en højere mission. Og det vil sige, at han forlangte enormt af sine tilhører. Han forlangte også stor anerkendelse på musikkens vegne, og det har været svært for folk at godtage. Hvis ikke man lige synes, at hans musik var ens kop te, så havde det været svært at anerkende ham rigtigt for det, han kunne. Han har skrevet en masse orgelværker, ret lang produktion af orgelværker. Og så har han jo desforuden skrevet 16 symfonier og en opera og en masse sange med klaver og sangstemme og også nogle korværker. I hans tid har det måske været endnu mere stramt, end det er nu, hvor vi har sådan mange forskellige genrer efterhånden repræsenteret i kirkemusikken. I hans tid har man gerne ville have sådan en jævn romantisk musik, forudsigelig og en, som ikke støtte for meget an. Altså ikke dissonantisk og ikke moderne, men en rolig og flydende, stemningsfuld musik. Så han spillede ikke klassikerne fra kirkemusikken? Han har spillet nogle af klassikerne, især de romantiske klassikere, men han spillede ikke Bach og Buxtehude, tror jeg. Det tror jeg ikke, han gad simpelthen i sine senere år. Men han kunne? Han kunne. Han var en fantastisk virtuos. Han var jo tidlig til at lære at spille klaver. Allerede som 5-årig startede han hos sin mor med klaverundervisning, og meget tidligt fik han en fabelagtig god teknik og en storartet hukommelse for musik. Men hvor kommer han egentlig fra? Han er københavner. Han er vokset op i København hos et par forældre, som var musikere begge to. Faren var en fremragende klaverpædagog og skrev også musikteoretiske værker. Moren var pianistuddannet, og sin første undervisning fik han af sine forældre. Så han er virkelig kommet fra et hjem med fine musiktraditioner, men også fra et hjem, hvor man mente, at musikken havde en særlig mission.
skabe en fremtid for mennesket på en måde, altså forene det jordiske og det himmelske. Musikken var ikke bare musik til at nyde, det havde simpelthen en frelsesmission, musikken. Det var stærkt realistiske og også religiøse på en lidt teosofisk måde, kunne man sige, hen ad en katolsk måde, fordi de mente, at der var en slags forkyndelse i musikken, havde sin egen forkyndelse på en måde. Ideen var, at alle kunstarter ligesom var blevet skilt ad ved syndefaldet, og alle kunstarter igen skulle finde sammen musikken, digterkunsten, malerkunsten. Alting skulle være med for et større frelsesperspektiv, altså et vandre mod himlen perspektiv på en måde. Var det et almindeligt tankesæt på det tidspunkt? Det var måske almindeligt tidligere, kan man sige, men det var egentlig gået på en måde gået af mode i Danmark i hvert fald, med musikken som det syn. Langgaard er jo samtidig med Carl Nielsen og Laub, og de har jo en mere afstand til musikken på den måde, at de siger, at musikken udtrykker ingenting i sig selv. Musikken er musik og kan ikke som sådan udtrykke noget præcist i sig selv. Hvor Langgaard, han mente, at musikken havde et indhold, og musikken havde en stærk stemning. Han gik på Hornemanns Musikinstitut. Han kom aldrig på Musikkonservatoriet i København, men han gik på et privat institut og tog nogle timer, men han er faktisk privat uddannet hos forskellige musikere. Så han kom aldrig ind i det københavnske musikliv, kan man sige på en måde. Han gik ikke hos de etablerede lærere, og han fik ikke nogen fremtræden i de etablerede kredse på en måde. Han var en outsider hele vejen. Han fik ikke noget netværk i København, og det var også det, der kom til at svige til ham hele tiden. Men han ville heller ikke på en måde være mainstream, eller hvad man skulle sige. Han ville tage afstand fra den spidsborgerlige musikkultur, som han sagde på et tidspunkt. At det var ham på en måde imod at tækkes andre mennesker, fordi han mente, at musikken var en mission, som ikke på en måde kunne tækkes. Musikken var noget, man skulle ligesom omvende sig til på en måde. Så han stod lidt alene med det. Men hans forældre må jo også have givet ham lov til at være så sær. Forældrene opdragede ham til at være en frelser, en musikfrelser simpelthen. Han var jo enebarn, og han var jo vidunderbarn. Han var meget tidligt ude med alle sine færdigheder. Startede på sin første symfoni, da han var blevet konfirmeret og gjorde den færdig som 17-18-årig. En stor symfoni på over en time, som er fantastisk instrumenteret med meget, meget fine ting i, som han fik udført i Berlin. Han var meget tidligt ude. Og samtidig med, at han så gik med de der forældre, som altså på en måde fyldte ham med alt muligt snak om, hvor storartet han var, og hvor forfærdelige alle de andre var. Det har været ret slemt for ham, tror jeg. Han var inspireret af billedkunst, blandt andet. Han var meget inspireret af digtekunst. Han bruger jo mange tekster til sine sange. Han har skrevet over 200 sange i løbet af meget kort tidsrum. Og der går han jo ind i teksten, som han finder hos de forskellige digtere, han tager op. Og det har han været meget stærkt inspireret af. Han var også inspireret af andre komponister. Dels var han inspireret af Wagner, og han var inspireret af Strauss og Schumann. Det kan man høre i hans musik, alle de ting. Han har mange inspirationer. Og han var også, selvom han hele livet afskyede Carl Nielsen, så var han faktisk også stærkt inspireret af Carl Nielsen. Især omkring 1916, hvor Carl Nielsen fik udført sin fjerde symfoni, Det Udslukkelige, som Langgaard både var fascineret af og frastødt af. Hvorfor foragtede han Carl Nielsen? Han foragtede Carl Nielsen, fordi at Danmark har haft et musikliv, og jeg ved ikke, om det har det stadigvæk, men hvor nogle få får lov at bestemme, hvordan alle ligesom skal tænke og gøre. Langgaard elskede Gade, som han var langt ude i familien med, og han elskede gamle Hartmann også. Og da de ligesom forsvandt fra billedet, så blev der plads til en Carl Nielsen. Men så var det Carl Nielsen, der blev enerådende på en måde, så Langgaard ikke syntes, der var plads til andre. Han syntes, at alting i dansk musikliv stank af Carl Nielsen langt væk, fordi Carl Nielsen fik alt for stor betydning. Så man kan sige, at det var meget subjektivt. Det var ikke så sagligt, hans modstand. Men det var på en måde var det savlet ud fra de præmisser, han så musikken som, at musikken netop var så fuld af udtryk, og musikken netop talte så meget, at musikken skulle frelse. Carl Nielsen så ikke musikken som sådan, som frelses. Han holdt netop fast på, at musikken skulle stå nøgen for sig selv, uden at den behøvede at for eksempel have en program eller en forklaring eller noget som helst.
Så savlet kan man sige, hans kritik ud fra hans egne præmisser, Langgaard, at hans kritik af Carl Nielsen var okay, men han har også været afsindig jaloux på ham formodentlig. Der er et billede fra 1951, hvor Rud Langgaard står her henne i hjørnet, kan man se, og så står han jo faktisk lige over op ud af for indgangsportalen ind til domkirken. Og det er jo ærkerivalen Carl Nielsens kone, Anne-Marie Carl Nielsen, som også har udsmykket den her dør til domkirken. Hun har udsmykket alle tre af de store indgangsdøre. Og her har vi simpelthen datteren Irmelin som dørhåndtag, som brækker hovedet om på en draglignende figur. Og her har vi datteren Anne-Marie, som er en af evangelistsymbolerne. Så det har været tæt på Carl Nielsen-familien her, den domkirke, hvor Langgaard har færdedes dagligt. Her står vi ved endnu en af de døre, som Carl Nielsens kone Anne-Marie Carl Nielsen lavede færdig til 1904, da domkirken gennemgik en stor restaurering og blev indviet i 1904. Og da hun altid brugte levende figurer, så er det faktisk Carl Nielsen, som står her og vifter med palmerne i indtoget i Jerusalem. Der er flere andre skikkelser fra omgangskredsen hos Anne-Marie og Carl Nielsen, men Carl Nielsen står deroppe, og så er der nogle af børnene og nogle andre af deres bekendte. Det nærmeste, man kan komme en isme at sætte på Langgaard, det er symbolismen, som vi ser det hos de forskellige billedkunstnere, for eksempel Willumsen eller den store oppe fra Nordsjælland, Tegner, hans museum der. Tegners museum og Langgaards musik supplerer hinanden fantastisk godt. Der er noget ved lidt bastante, urørlige figurer, som Langgaard også har. Han har nogle lidt statiske figurer, som han gentager, hvor man tænker, hvorfor skal den figur gentages tre gange? Eller pludselig ligger der en statisk klangmasse, og der så bliver afbrudt af en anden blok. Så symbolisme er det, som træffer ham bedst, tror jeg. Men det er ikke et bevidst valg? Jeg ved ikke, hvor meget han har tænkt på, at han selv var symbolist. Hans musik falder i nogle perioder, hvor han har været... Altså dels var han jo meget ung i starten og var senromantisk, og så kommer der en periode, hvor han er meget mere eksperimenterende efter farens død. Ligesom om, at faren har haft lidt en klam hånd over ham, og efter faren er død, så eksperimenterer han med mange ting. Han går også lidt væk fra sit, kan man sige, himmelske program for musikken, men tager sådan lidt mere nøgtern på musikken. Så fra omkring 24 kommer der en meget tilbageskuende periode, hvor man næsten ikke kan skelne ham fra den musik, Niels W. Gade for eksempel lavede. Og de senere år her i Ribe kommer der en gal periode, kunne man sige, hvor han har opgivet at få sine ting komponeret, og hvor han bare altså sprøjter musik ud, som er både vanvittig og genial. Meget af det, han skriver ned, omarbejder han en milliard gange, men han skriver utrolig meget ned. Det er avantgardistisk noget af det, og noget af det er tilbageskuende. Han er sådan en mærkelig blanding af mange ting. Så det vil sige, at der er noget af det, der slet ikke er musikalsk? Alting er storartet musik, synes jeg, men altså ud fra hvad øje man ser det med. Da det er meget forskellig musik, så kan det være, at det er derfor, det er svært. Det har været svært for os at kapere musikken indtil nu. Fordi nogle gange kan man se, når man hører en Brahms-symfoni, så tænker man, nej, det er vel nok Brahms. Eller når man hører en Mozart, tænker man, det er vel nok Mozart. Når man hører Langgaard i nogle af perioderne, så tænker man, det er vel nok Schumann, eller det er vel nok Wagner, eller der har vi lidt Strauss, og så kommer der lidt Grieg der. Han kan virke som et plagiat i sin måde at sætte tingene på, men det er alligevel umiskendeligt Langgaard, hvis man gider at gøre sig ulejligheden med at lytte på det. Er han kommet til ære og værdighed i dag? Mere, vil jeg sige. Mere end tidligere. Altså, før Constance døde der i 69, oplevede hun, at der kom en Langgaard-renæssance med hendes mands musik. Og det har været rigtig dejligt for hende. Men nu har Radiosymfoniorkestret indspillet alle 16 symfonier, og man er ved at udgive det på noder. Og der er kommet meget af kammermusikken. Og med det nystiftede Rud Langgaard-selskab fra marts 2007, som har til formål at ligesom øge kendskabet til musikken, så er det i fremmars helt klart. Men også jo færre, der kan huske ham som en særling, jo mere kan man tage musikken for sig selv, som den er på en måde, og så finde ud af, hvad den indeholder. Men har de øje for ham internationalt? Så småt. Nogle af symfonierne, som har været anmeldt i udlandet, har fået rigtig gode kritikker. Det har det, og Antikrist, hans store kirkeopera, har også fået god kritik og i den opførelse, der har været med Danmarks Radio Symfoniorkester og Thomas Dausgaard, som man er ved at få øjnene op for ham. Men hans musik er jo lidt speciel.
Han instrumenterer sine værker fantastisk godt, men så kan der også ske utroligt sære ting med en symfoni på 7 minutter, for eksempel, eller en symfoni, hvor der står 4 store kæmpe tubaer forrest på scenen og spiller meget kraftigt. Altså, der er sådan nogle ting, som ikke er til at kapere for et almindeligt koncertpublikum. Det lyder næsten, som om han er humorist. Han har også været afsigtig humoristisk, men han har været galgenhumoristisk på en måde. Han har været... Han har en lille kort motet, som tager 30 minutter, og så foreskriver han, at der skal være en pauke virvel de første 4 takter, og hvordan man nogensinde skal fremskaffe en pauke til at opføre et værk, og det tager 4 takter. Altså, han har hørt musikken i sit hoved, og så har han forlangt, hvad det skulle være, simpelthen, af instrumenter, også selvom det har været meget vanskeligt at realisere for et normalt, inden for et normalt budget. Så musikken havde han for øje hele tiden, simpelthen. Han havde kunsten for øje hele tiden. Men han har også været bitter over, hvor godt det gik andre, og hvor vanskeligt det var for ham selv. På et tidspunkt havde han skrevet musik til et stykke, der blev opført på Det Kongelige Teater. Og der var det ham selv, der dirigerede. Og så skriver forfatterinden Edith Rode: Rude Langgaard kamuflerer ikke sig selv. Han er helt anderledes end alle andre mennesker og ser også sådan ud. Hans brune hår er langt. Han bærer sit hoved højt. Hans øjne er fjerne. Og selv hans stemme kommer ligesom langvejs fra. Sky kunne man tro, han var, men det er han aldeles ikke. Han er uforfærdet, ganske frygtløs. Han siger sin mening, og så lukker han sin mund og bliver tavs. Ikke til at hugge eller stikke i. Hvordan dette menneske kan begå sig i teatrets atmosfære, er en gåde. Han vil næppe kunne forandre en node på et ønske. Han vil være aldeles ude af stand til at begribe eller acceptere blot en 2/3 pause, der ligger uden for hans kunstneriske plan. Ikke fordi han er vanskelig, men fordi han kun har en eneste linje i hele sit væsen, kunstens. Han ville ikke ane, hvordan man bar sig ad med at være et hverdagsmenneske, hvis nogen stillede det krav til ham. Det siger hun altså efter at have oplevet ham som dirigent for Det Kongelige Kapel under det skuespil, som han havde lavet musik til. Så det virker, det viser lidt om, hvor karakteristisk han har været. Dels vanskelig. Han kan ikke være et hverdagsmenneske, siger hun. Han har svært ved alle de almindelige ting, menneske til menneske. Men hun forstår, at han brænder simpelthen for sin sag fuldstændig. Altså, Carl Nielsen, som han jo hele tiden sammenligner sig med, var jo et langt mere charmerende og behageligt menneske. Han havde jo, havde han jo livslangt sin kone der, som han var on and off med, Anne-Marie Carl Nielsen. Og dels havde han damer ved siden af, og han var en darling på en måde. Selvom han også var kontroversiel i sin musik, så var han på en måde en, som man var stolt af, og som man elskede højt. Han var en stjerne? Han var en stjerne, hvor Langgaard, han ligesom var den aparte, ikke? Han skriver jo også en opera, der hedder Antikrist. Ja, den er et opgør med materialismen. Materialismen efter 1. verdenskrig opstod der en rådvildhed, ikke også? Så den er dels et opgør med den åndløshed, der kommer ud af et tomrum, på en måde, som der opstod der. Men den er også for ham selv en boren sig ned i menneskets værste egenskaber, som han også kender fra sig selv, og som han kender fra sin omgivelser. Han upensler med fornøjelse, kan man sige, Antikrist og alle de væsner, der trives omkring Antikrist. Den store skøge, for eksempel, er meget malerisk, betagende, og djævlen Lucifer og alle mulige bagtagelsen og alle mulige elementer beskriver han meget indgående og med meget saft i sproget, kan man sige. Så dels så vandrer han mod en himmelsk atmosfære, og dels så er han dybt fascineret af alt det nedrige. Det bruger han virkelig tid på at udpensle, kan man sige. Går han ind for det nedrige?
Går man ind for det nedrige, når man udpensler det? Det ved jeg ikke. Han ved, det trives i ham og i alle andre, ikke også? Og han ser den spændende kontrast, der er mellem det himmelske og det nedrige, ikke? Fordi hvis det hele bare var idel harmoni, så var der ikke noget at tale om. Hans ønske gik jo på at frelse verden gennem musik. Det var jo hans mission. Han behøvede ikke at klappe hunden på gaden eller give tiggeren en femmer, for hans mission var en anden. Altså, jeg tror ikke, han har været noget dårligt menneske på nogen måde. Jeg tror bare, han har været verdensfjern. Jamen, er der nogensinde før nogen, der har haft den ambition at frelse verden gennem musikken? Ja, det har altså romantikerne på en måde. Vel, Wagner, Store, Ringen, hele Ringen, de fire operaer der, som ender med Ragnarok, hvor den åndløse verden går til grunde, kan man sige. Den gamle verden går til grunde. Altså, der er der kæmpe projekter. Wagner er måske et meget godt eksempel på et kæmpe projekt om at frelse verden. Ikke? Det er fuldstændig et samsurium af tanker, mytologi, tanker, hvor går verden hen, verdens undergang, menneskets undergang, og en ny fødsel også. Ikke? Altså, en frelsesperspektiv, som Langgaard også har. Jamen, er de Guds forlængede redskab? Det har Langgaard i hvert fald fået at vide hele sin barndom, at han var. Det kan være svært at kaste af sig, når man så ser realiteterne bagefter. Og dem så han? Ja, det har han jo set hele tiden. I ham trives jo hele tiden modsætningerne. Han er brillant begavet. Han får ikke nogen succes. Han har ingen kontakt med sin omverden. Han vil ikke have kontakt med sin omverden. Der er hele tiden nogle dualiteter hos ham, som strides hele vejen igennem. På en måde forstår han godt, hvorfor hans ting bliver afvist, og på en måde så kan han jo slet ikke acceptere det. Men han er også, altså han bliver også holdt nede, altså. Der er klare beviser på, at hans ting bliver lagt ind i arkivskabet og aldrig taget frem, og han må rykke en milliard gange for at høre, om Kongelig Teater vil opføre Antikrist eller ej, ikke også? Og han får henholdende svar, og man kan jo ikke opføre en opera, der består udelukkende, hvor teksten består udelukkende af tankestreger, og man kan jo ikke, og deres partitur har langt over. Alle mulige bortforklaringer, som egentlig tyder på, at han har ikke været i det gode kredse. Og især dem, der sad på borgen, altså det vil sige Thomas Laub, som stod for en meget renfærdig kirkemusik på det tidspunkt, der var det Thomas Laubs kirkemusikreform, hvor han ligesom siger, at musikken skal ikke gå ind og styre ordene. Musikken skal forholde sig neutral til ordene, så ordene frit kan udfolde sig. Sådan var Langgaard jo slet ikke. Han mente jo, at der skulle være passion i både musikken og i ordene. Og Carl Nielsen, som vi har snakket om, Mogens Wøldicke, der var sanginspektør for Statens Sanginspektør, og som var jo senere oprettet Københavns Drengekor. Men vi har faktisk i Domkirkens arkiver alligevel fundet et brev, som Mogens Wøldicke skriver til seminarieforstander H., da Langgaard har søgt stilling herover, hvor han skriver, Rud Langgaard trænger sådan til at få en fast stilling. Han sulter, og han fryser, så hvis I på nogen måde synes, I kan bruge ham, så tag ham. Det beder jeg om, at I tager ham. Og Wøldicke var ellers en af dem, som formodentlig har været en af hans stærkeste modstandere i det danske musikliv, for at lukke ham ude og for at diskvalificere ham. Og det er på en måde en smuk gestus, som også viser, at man har haft øje for, altså, at han var en stor musiker, men han har været vanskelig. Hvordan er det så at spille Rud Langgaard-værker? Nu har jeg ikke spillet hele hans orgelproduktion meget langt fra, men der er en fantastisk lidenskab i hans musik. Der er fuld af store akkorder, som man mærker tydeligt, at han er pianistisk. Og der er hele tiden en fremdrift i det. Der er sjældent noget, som står stille, og hvis det står stille, så har det en stærk betydning, at det gør det. Men det er passioneret musik, vil jeg sige, meget af det. Hvad har han betydet for Ribe? Jeg ved ikke, hvad han har betydet for Ribe, andet end man har vidst, man har haft en komponist her, som har udgivet utrolig mange symfonier, for eksempel. Ikke? Men jeg tror, vi skal betone langt mere, at vi har haft Rud Langgaard her. Ligesom vi prøver her i Domkirken med et lille Rud Langgaard i hjørnet, ikke? Hvor vi viser, hvad han har skrevet, hvad der er blevet indspillet af musik, og et billede af ham, og et lille hæfte om ham og sådan nogle ting. Vi prøver virkelig at slå lidt på tromme for Rud Langgaard, fordi vi mener, det er vigtigt at forbinde ham med Ribe. Det vil være fantastisk godt for Ribe at forbinde sig med den her komponist, som er på vej frem. Man kan sige, at han er jo også et ikon
på alle miskendte genier. Det er han. Han er en outsider, ligesom John Cage og ligesom utrolig mange andre, som ikke er, ligesom er blevet anerkendt i deres tid, men som på et tidspunkt får deres tid, når man kan kapere tonesproget. Men han må da også have været lidt svær måske at, være, at leve sammen med. Ja, det var han også. Altså, han blev gift, da moren dør i 1926, så blev han kort efter en meget kort forlovelsestid, gift med Constance, som har været i huset hos ham og moren i en årrække efter farens død. Og man må nok sige, at det er et fornuftigt ægteskab. Han har formodentlig en kæreste, som hedder Dora, som man ikke rigtig ved, hvem er, som han formodentlig har haft et meget tæt og godt forhold til. Og moren og Constance hjemme i hjemmet har han nærmest været overordentligt irriteret på. Men altså efter morens død, der finder han ud af, at, og han og Constance finder ud af, at det er mest praktisk, at de gifter sig simpelthen, fordi hvad skal der blive rod, når hvis også Constance er væk? Så de gifter sig, og det er meget karakteristisk for ham, at han forlader kirken, før vielsen er forbi. Lidt uhørt, kunne man sige, om sin egen vielse, men det er sådan en protest stadigvæk mod altså at han ligesom er kommet ind i noget, som han måske føler er lidt tvang, men det er nødvendigt, at der er nogen, der tager sig af ham faktisk, fordi han netop har et problem med at omgås andre mennesker. Så man kan måske kalde ham asocial? Han var asocial, men han vidste ikke bedre på en måde. Han vidste ikke, hvordan han skriver et brev til en fætter. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ind ad døren og sætte mig på en stol. Altså, han vidste ikke, hvordan han skulle gebære sig sammen med andre mennesker. Og der havde han en fantastisk støtte i Constance der, som kunne se geniet i ham, og som hele tiden stod ved hans side, hjalp ham, renskrev hans manuskripter, altså tog sig af ham hele vejen igennem. Hun stod simpelthen fantastisk ved hans side, uden at de fik ikke nogen børn, og han siger selv, at deres ægteskab ikke er fuldbyrdet. Så hun har været en slags husbestyrer inden for ham, og så har hun simpelthen altså levet for den mand fuldstændig, hvad jo var meget smukt faktisk. Blev hun her i Ribe til sin død? Hun blev her i 5 år efter, og så døde hun først i, altså Langgaard dør i 52, og så flytter hun 5-6 år efter, og så lever hun i København til 1969. Så man kan forstå, at han havde jo ikke en chance for at pleje sine egne interesser ved at gå til receptioner og den slags. Nej, han har ikke networket, som vi gør nu om dagen. Han har haft gode kontakter i en overgang i Tyskland og også lidt i de øvrige nordiske lande. Men han slog aldrig igennem nogle steder. Han spillede ikke de etablerede steder. Så spillede han i KFM-foreningen et eller andet sted i en by. Men han spillede ikke i de store koncertsal, undtagen når han selv ligesom lejede salen til at gøre det. Så han har ikke, hans karriere har ikke været livet af landevejen, kunne man sige, fordi han opgav at blive koncertpianist, hvad han måske godt kunne have blevet, fordi så ville han hellere spille orgel, og så ville han hellere komponere. Så han har ligesom hele tiden gået en anden vej. Men det må egentlig også være et problem at kunne så mange ting. Ja. Fordi du siger, at han kan dirigere, han kan komponere, ja. Han kan spille klaver fantastisk godt. Være solist. Vidunderligt orgel, ja. Ja. Ja, han har virkelig været en musiker af karat. Det har han, og det har måske også været svært for ham at finde ud af, hvad var den lige vej for ham. Han var heller ikke interesseret i den lige vej. Altså, han var ikke interesseret i at blive en fætteret pianist, som kom ind og bukkede en koncertsal, satte sig og spillede og bukkede og gik ud igen. Han vidste knap nok, hvordan han skulle komme ind og sætte sig. Han har været genert og akavet i den koncertsituation, som jo har visse koder, man skal overholde. Jeg har fortalt om det brev, som Wølicke skrev til seminarieforstander Hård, hvor han anbefaler, at man ansætter Langgaard. Wølicke er citeret for uofficielt at sige, så opfandt vi en stilling til ham i Ribe, satte et frimærke på ryggen af ham og sendte ham ud af vor midte. Men altså, jeg har også fortalt, hvordan han faktisk blev ansat på helt ærlig vis med stemmeflertal i menighedsrådet. Men det viser lidt om, hvor Wølicke var
hans modstander simpelthen. Det har det været. Samtidig med, at han har vist ham den smukke gestus og anbefaler ham til stillingen. Der er utrolig mange historier her fra domkirken om, hvordan Langgaard tede sig. Han påstod sig at have taget sikringer ud, så man ikke kunne bruge orglet, så en anden organist ikke kunne bruge orglet. Han påstod sig at have blokeret trappen op til orglet, som er meget smal, så en anden organist ikke kunne komme op til det. Og navnlig så var han hele tiden meget ked af, at han fik mindre i løn end de andre domkirker. Og det blev altså ikke bedre i hans tid. Og det blev heller ikke bedre, fordi han havde så svært et ting, som han havde. Så Majbo og Ribe domkirker lå dårligere lønnet end de andre domkirker. Og det har jo også været en bet for ham. Nu havde han endelig fået en ordentlig stilling, og så kunne han se, at tilsvarende kirker fik mere i løn. Det havde været lidt surt for ham. Dels var han jo, følte han sig jo lidt forvist til Ribe, og dels følte han, at han var glad for at være ved domkirken. Han var glad for orglet, og han havde meget stor selvfølelse. Han skulle nok selv kritisere, hvis der skulle kritiseres. Andre skulle i hvert fald ikke kritisere ham. Så på et tidspunkt har naboorganisten kritiseret ham for, at han kun havde damekor på påskedag. Det var altid vanskeligt for ham, eller især det senere år, var det vanskeligt for ham at finde mandlige sangere til koret. Jeg tror, han var lidt for temperamentsfuld til måske også, at det blev hængende. Men han havde i hvert fald på et tidspunkt lavet han kor og kirkekor, der var et blandet kor med både mænd og damer, lavede han om til et damekor. Og så har han altså hørt, at der er blevet kritiseret ude i byen, at han kun har haft damer på påskedag. Og så svarer han altså til den person, der har kritiseret ham. Jeg har hørt, at mit kor påskedag betegnes som mangelfuldt, fordi det hovedsageligt er damekor. Hvis de er med til at udbrede den slags provincielle meningsløsheder, skal jeg oplyse, at der findes masser af navnkundige værker for damekor alene. Påskedag var ikke mangelfuld, men godt, rent og sikkert, og jeg frakender mig på det bestemteste en gang for alle deres evindelige kvævleren over koret og mit orgelspil, helt hen i det blå. Da jeg i sin tid dirigerede af kapellakoret fra det Kongelige Danske Musikkonservatorium, lød det rædsomt, men det beroste de høje toner. Mit nuværende kor lyder meget bedre, og kun provinstankegang kan finde på at nedsable det. Man kan høre, at han river fra sig, hvis der er kritik af hans måde at køre stillingen på her. Ja, man kan da høre, at han kan skrive. Ja, han kan skrive. Der er masser af gange, hvor han har lagt sig ud med folk. Der er evige avisskriverier om, at nu er det for galt med den domorganist. Og der er også en, der skriver, at i realiteten har domkirken ikke en organist, fordi han tærer sig så vanvittigt på orgelbænken, så man ikke kan sige, at han som man ikke kan sige, at han er domkirkens organist. Og det gør han ved at selvfølgelig insistere på sine egne værker, men også fordi han bliver så fornærmet over at være miskendt, at han en dag for eksempel skriver, da det ikke har interesse for nogen, at jeg spiller mit nye orgelværk Høsthimmel over Ribe, skal jeg sige, at der ikke er adgang for repenserne i domkirken på det tidspunkt. Og det er jo meget provokerende, ikke, at man ikke skulle kunne få lov at gå ind i sin egen kirke for at høre noget musik. Men han tager altså konsekvensen af, at han ikke mener, at folk gider at høre på, hvad han har at spille, så han siger, jamen, så kan jeg også det værd med at komme, så der er ingen adgang. Det har været lidt barsk kost. Det er det selv samme orgel, som der er i dag, han spillede på? Det er ikke det samme orgel, faktisk. Han spillede på et orgel fra 1937, som så blev ombygget i 1974 til det Frobenius orgel, som det er nu. Men man kan sige, at facaden, eller altså sådan som orgelet ser ud, er stort set det samme. Og der er også stemmer tilbage fra Langgaards tid, men det er ikke det, der karakteriserer klangen nu. Hans orgelklang var noget andet end den, der er nu. Orglet er på 50 stemmer nu, ligesom det var på Langgaards tid, men altså klangen er en radikal anden. For klangen nu er faktisk efter de nye idealer, der kom til, også de laubske idealer med en mere renfærdig, barok-agtig klang. Så han havde lidt mere atmosfære i sin orgelklang, kan man sige. Men på Langgaards tid var orglet, hvis man ser facaden på orglet, nu de to store pedaltårne ude siden og det store værk i midten. Det hele var bygget sammen til en flade på Langgaards tid. Og så har man altså i 70'erne, da man restaurerede orglet og lavede nyt, så har man skilt orglet ad, så det fremstår som et barokorgel, som det gør nu. Men når du fortæller om ham, så kommer jeg næsten til at tænke på den unge H.C. Andersen. Ja. Og der var jo, børnene råbte jo faktisk også Hans Christian efter ham, fordi de ligesom ville gøre nar af ham, fordi han var lige så akavet som H.C. Andersen. Og så kaldte de ham Herr Langhår. Og jeg har mødt organister, som er organister nu, som er vokset op i Ribe, som må erkende, at nogle af dem har været med til at råbe Langhår efter ham.
Andre husker faktisk hans spil stadigvæk. Der er nogen, som hans spil har gjort uslettelige indtryk på. Den tidligere domorganist i Aarhus, Anders Riber, han kan stadig huske, hvordan Rued Langgaard spillede harmoniseret glade jul juleaften. Og det er, fordi det har gjort et kæmpe indtryk på ham simpelthen. Han døde som 58 år. Det er jo ret tidligt. Men han var simpelthen slidt op af græmmelse. Fordi han levede et voldsomt liv. Han ofte så vandrede han ud om natten. Man kan se, at han har skrevet nogle værker, så har han skrevet 3,5 om morgenen. Det vil sige, at han altså sidder og nedskrevet musik klokken 3:30 om morgenen, og han har vandret nede langs kirkegården, hvor han boede i Gravsgade. Så han har slidt sig selv op ved at slide sådan i det på en måde. Han var ikke en, der lænede sig tilbage. Han havde musik evigt altid i hovedet, og det skulle skrives, og det skulle ud. I perioder ser han meget godt ud, og i nogle perioder ser han meget pint og pladet ud. Alt efter, hvordan han har det, og alt efter, om han kan få lavet for opført til musik. Om der er nogen, der værdsætter hans musik. Det betyder utrolig meget for ham, at der er nogen, der værdsætter hans musik og gad at spille det. Han havde en allieret i Lavnlig Grøndal, der dirigerede radioorkestret, og som stod for en masse opførelser af hans musik. Men der var selvfølgelig også, Lavnlig Grøndal kunne jo ikke evigt altid have Langgaard på programmet. Og det var han nok ikke så forstående over for Langgaard. Han skrev nogle meget barske breve til Danmarks Radio. De kan gøre med min musik, hvad de vil. De kan smide den ud, eller det er meget et fedt. Han er meget patetisk med, hvordan han henvender sig under de afslag der. Det viser sig også, at de fleste værker, han har fået udført, klavierværker og sådan ting, dem har han selv måtte udføre. Der har ikke været andre til at gøre det. Så han har selv stået for den første og eneste opførelse af sin musik. Og det er selvfølgelig også trist, fordi musik sker jo også i sammen med andre mennesker. Ikke? Det skal jo lyttes på af andre, så man kan få noget tilbage fra andre, så man ligesom kan udvikle sig. Ellers står man jo meget alene. Jo flere afslag han fik, og jo mindre hans musik blev spillet, det gik jo simpelthen den gale vej. Fra at han som 20-årig eller 19-årig fik opført sin første symfoni i Berlin, og fik opført sine senere symfonier, så var der mange symfonier, der slet ikke blev opført i hans tid. Og det er jo på en måde tragisk. Og samtidig så mistede han ikke gejsten med at komponere. Han mistede gejsten med at leve, kan man sige, men han mistede ikke gejsten med at komponere. Det gjorde han aldrig. Musikken var det der holdt ham i live.